Den sidste, der forlader cirklen, vinder $1 million. Hvem mund bliver den heldige vinder? Se hele videoen for at finde ud af det, samt abonner her på kanalen for flere videoer som denne. Vinterkollektionen er ude. Få købt en cookie hoodie eller krus, vinterhalsteklæde eller hue. Det samt meget andet kan du finde på tonskjold.dk/merch. Velkommen i cirklen. Vent, hvorfor minder det her om Squid Game? Altså, der er penge, der hænger deroppe, ikke? Og den sidste, der går ud af den her cirkel, de vinder $1000. Vi skal bare blive herinde, eller hvad? Ej, det er den nemme form for Squid Game. Ah, vent! Jordskæld! No. Der kommer et jordskæld! Okay, jeg klapper det. Okay, ind i midten. Ej, det var nemt jo. Syregn! Okay, det er syregn. Okay. Jeg stiller mig ind under noget. Men alle andre... Hvad med alle dem, der står ude? Det lød som et tv uden signal. Jeg troede først, vi skulle op på de der platforme der, men det skulle vi så ikke. Jeg var også lige ved at hoppe op på dem. Hold det væk fra ham, der hedder Chicken et eller andet. Væk. Jeg kan ikke sige, hvor han er henne. Han er der, man. Tag en dem, der bare står og kigger. Fint. Lige må springe den der. Der sprang den lidt. What? Yes. De døde ikke engang anden. Nej. Så er der hot potato igen. Ja, det bliver ikke mig. Det kan jeg godt love for. Du ramte okay. Lige en bjørnefælde. Ja, jeg mistede lige en fod. Jeg gik direkte ind i en bjørnefælde. Jeg har fået mulighed for at skubbe. Nej. Gå ikke med dig. Skub. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at skubbe? Nej, der er en, der er blevet større. Prøv at se, der er en, der er blevet gigantisk. Jeg går ind og skubber ham. Prøv at se. Læg mærke til, at lige om lidt, så falder han, når jeg skubber ham. Ja, det er flot skubbet. Det må du nok se. Men han er svær at skubbe, når han er stået. Prøv at hende ved siden af væltet til gengæld. Der, sådan. Nej, hallo, du skal ikke skubbe mig, men. Hvad laver du? Gå ikke. Kom her. Nej. Jeg skal ikke skubbe dig. Hjælp mig. Giv den videre. Giv den videre. I hvert fald ikke have den. Syregn. Ind under ting igen. Jeg skubber til folk, der prøver at komme herind. De skal ikke komme herind. Jeg skubber til dem. De ved ikke, hvad der er, der skubber, men de vælter altid. Hjælp mig, man. Hvad er der? Kom du ikke ind under noget? Jo, men du er lige ved at skubbe ud over hele tiden, jo. Jeg har fået en cheeseburger, Torten. Giv mig den cheeseburger. Ej, du skubber ind i bjørnefælden. Inden hun står helt stille, jeg prøver at skubbe til hende. Virkelig dit. Sådan der. Så rejser hun sig op med det samme. What the hell? Hvorfor er der så mange, der får cheeseburger? Der er laser. Der er laser, man. Det kunne du godt have sagt noget før. Jeg sagde noget laser. Ja, men jeg troede ikke, det var laser og laser. Hop på min pind, man. Jeg prøver at skubbe til folk. Airdrop. Jeg fik det, man. Woo! Fik du? Jeg har en cheeseburger. Cirklen er blevet mindre. Der er folk, der løber ude på kanten af cirklen. Det kan godt være, at vi bliver nødt til at være her i 42 timer, Torten. Det kan være, at der lige pludselig kommer et SpongeBob timecap rundt og siger næste dag. Jamen, det er jo forfærdeligt, jo. Jeg vil bare gerne have, at der sker noget. Under jordskældet? Ja, jeg er under jordskældet, man. Kommer til alle under jordskældet. God idé. Du skal ikke skubbe til mig, det kan jeg love for. Var det jordskæld? Det er jordskæld. Ja, så er det en, der får en boombox. Det er jo ikke værst nok, at der er cheeseburger nu. Der er også en eller anden, der spiller Copyrighted Taco. Der kommer laser. Torten, så er det nu. Jeg er klar med at skubbe. Oj! Jeg kan hende skubbe til dig, Torten. Du skal ikke skubbe til mig. Nu har jeg også skubbet. Når jeg skubber, så rejser folk sig op med det samme. Kom her, man. Er det jordskæld igen? Der er jordskæld, man. Skubbetid. Torten, vi skal være de to sidste tilbage. Og så skal du bare gå ud af cirklen og sige... Jeg går ikke ud og sige, du kan godt glemme det, kan du? Så får du 10% af alle pengene, Torten. 10%, man. Du får alt det, der ligger lige i toppen. Jeg fik en speedcoil. Så, nu skal der skubbes. Skub ikke til mig. Vi skal skubbe alle andre. Cirklen rykker sig. Den rykker sig næsten hen. Vælg folk, Torten. Du fik en gravity coil. Hvad går det her ud på? Johan er giftig. Lave. Johan er giftig. Skub til den. Nej. Jeg vidste ikke, det ville spawne. Jeg troede ikke, man måtte røre dem der. Jeg er med igen, Torten. Fordi det var simpelthen så synd for mig, fordi jeg ikke vidste, at det var sådan, det fungerede. Ja. Man er blevet minifight. Og der er en, der er lille. Hvor er hun henne? Hvem er det? Hvor er den person, der er blevet lille? Det er herinde. Hun ligger herinde. Det er derfor. What? Hun kan hoppe højt under minifight. Hun kan faktisk hoppe op på pengene, hvis hun vil. Hun er oppe på pengene nu, Torten. Hun tager alle pengene. Stop hende. Cirklen bevæger sig. Ja, vi ses. Gem dig i skraldespanden, Torten. Ind på dit værelse, når der er jordskæld. Nu er vi gået 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg kan ikke tælle, Torten. Potato! Hop potato! Giv mig herovre. Jeg gad altså godt have været blevet minified og have fået en speed coil. Eller en gravity coil. Cirklen er lige blevet mindre. Jordan er giftig! Og man switcher lige med det samme, kan jeg godt sige. Pas på, Torten. Du kan selv være morder, kan du. Hendes hoved ligger stadig og taler, Torten. Torten, man kan ikke lære i live og ikke have noget hoved. Jeg bliver nødt til at trampe på det. Hun ligger og lider. Jeg bliver nødt til at gøre en ende på hendes lidelser. Torten, hun kan ikke ligge. Hun ligger og lider lige. Det er sødt for... Torten! Tur ikke stå på samme platform som dig. Nej, det kan jeg godt forstå. Men det var fordi, jeg var ved at falde ned, så jeg gik i panik. Hvorfor ligger der stadig kropsdele af hende her blue her? Men jeg håber altså også, at jeg får en gravity coil eller et eller andet, eller push, eller... Hvorfor får... Han har allerede en gravity coil! Hvorfor? Slap af. Der er spawnet ind med endnu flere bjørnefælder, mand. Jeg står her, så du ikke kan komme op. Det er pludselig.
bjørnefælder, hvis det er en fod, mand. Det er syreregn, Tone. Det er syreregn. Skynd dig, gem dig i sted. Nej, du skubbede ham ud. Tone, jeg tror, fordi jeg var død, får jeg ikke noget. Alt andet er usandsynligt, så jeg håber altså, at der kommer et airdrop til mig. Der er jordskæld! Det er oven på hende her. Hop i luften, når der er jordskæld. Det er godt, Torten, fordi så kan man ikke mærke jordskælden, fordi der, det er jo jordskæld. Så det er kun på jorden, der er et skælv, ikke? Hop i luften er der ikke skæld. Cirklen bevæger sig. Hvor bevæger den sig hen, og hvor meget bevæger den sig? Tør jeg stå stille? Ja, det gjorde jeg. Jeg har fået en boombox! Nej, du har fået en boombox! Taco time! Let's go! It's raining tacos! Woo! Stop. Party! Stop! Nej! Løb! Løb! Tunden! Hun har ikke nogen speedcoil! Hun har ikke nogen speedcoil! Hun eksploderede op i luften! Ah, hvorfor kunne hun ikke lige have mistet alt livet, jo? Jorden er giftig! Ja, ja, ja! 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 Wow! Oh my god, det er bare den eneste ting, der slår ihjel, den der! Gå ikke med dig, man! Din hot potato, man! Nej! Nej! Det var selv for det her, jo, man! Hvad? Nej! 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 Hjælp mig! Eller hjælp mig! Gå ud med dig! Stop! Ud med dig, man! Stop! Stop, Tone! Nej! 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 Hvor er det heldigt. Vi begge to lander ude ved cirklen med. Hvor er det heldigt. Nej, nej, nej! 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 Hvordan er det, jeg vinder? Nej! Jeg vandt 1 milliard million. Det var vildt. 100.000 dollars. 500.000 dollars. Hvor mange var det, Mr. Beast, jeg havde vundet? Det er ikke. Lad os sige 1 million, okay? Hey, husk at subscribe til Værsing og Tornskjold. Vi ses i næste video. Hej, hej!